startede for over 10 år siden med de første tanker. Der gik nogle år med planlægning og projektering osv. Selve byggeprocessen startede i april 2015, så det har været en rigtig lang proces. Men det har også været en spændende proces, hvor vi har kunne følge, hvordan vi langsomt, men nogenlunde sikkert er nået frem mod de målsætninger, som vi stillede os i starten. Vi havde jo tre hovedformål med helhedsplanen. Dels ville vi jo gerne have gjort noget ved de over 60 år gamle boliger, som virkede meget nedslidte. Vi ville gerne have gjort tilgængeligheden i boligerne bedre, så vi gav mulighed for, at ældre og gangbesværede i længere tid kunne blive i deres boliger. Og endelig så ville vi gerne gøre afdelingen som sådan mere attraktiv, ikke mindst i forhold til børnefamilier. Og der har udearealer og legepladser osv. været en væsentlig brik. Så det var de tre hovedfokusområder, vi lagde ud med. Plus at der selvfølgelig også har været nogle andre rent byggetekniske ting, som vi gerne har ville få løst. Der var begyndende problemer med skimmelsvampe og kuldebroer og dårlige isoleringer. Vinduer og tage var ved at være nedslidte. Så det har vi så også fået løst i samme ombæring. Det er jo en stor omvæltning for beboerne at skulle rykkes ud af deres bolig, genhuses i 6-8 måneder og rykke tilbage igen. Og der har vi prioriteret meget højt, at det skulle ske med så god støtte og god hjælp som muligt for beboerne. Så det blev så trods alt behagelig oplevelse, som det nogle gange kan være. Og det er noget af det, beboerne giver meget ros for. Her hos os, der har vi jo gjorde vi jo det i sin tid, at vi indkaldte til et utal af møder, blokmøder, informationsmøder, opgangsmøder. Jeg ved ikke alle de typer møder, vi opfandt, for at alle beboere virkelig kunne føle, at de fik direkte indflydelse også på den konkrete udformning af lejlighedernes indretning med rum, hvordan rumfordelingen skulle være, hvilke materialer der skulle anvendes osv. Og det tror jeg selvfølgelig også har været medvirkende til, at de allerfleste beboere er tilfredse med det, fordi de kan se, at de selv har været med til at sætte deres fingeraftryk på det. Jeg prøver på at så vidt muligt få dem ført igennem den her altså lidt overgrebagtige, ved at man smider dem ud af deres lejlighed, og så placerer dem et sted, som de måske ikke rigtig har lyst til at være alligevel. Men jeg synes faktisk, at vi har gjort det, så det har været en lempelig overgang. Og tilbageflytningen, den går faktisk fantastisk. Hvis jeg skal se på slutresultatet, jamen så synes jeg jo i høj grad, at vi har opnået det meste af det, vi ville. Vi har fået nogle rigtig lækre, tidsvarende lejligheder med gode badeværelser. Ny indmad i de fleste lejligheder. Og vi har fået lavet nogle energitiltag, blandt andet med ventilationssystem, med varmeindvinding, bedre isolering osv., så vi skulle kunne blive nogle af de problemer kvit, som vi døjede med tidligere. Det er også lykkedes at få nogle rigtig gode tilgængelighedsboliger, hvor der er elevatoradgang, så folk kan komme ind med kørestol eller rollator, ligesom boligerne er indrettet til med de pladskrav, der nu er. Og endelig så har vi fået lavet nogle rigtig lækre udearealer, nogle gode legepladser, som stadigvæk mangler en del i at opfylde vores ønskedrømme, men her har økonomien jo også spillet ind. Jamen altså i forhold til at andre renoveringsprocesser, hvor der er flere, der vælger at genhuse permanent, har vi trods alt over 50%, der kommer tilbage til deres lejlighed eller en anden i afdelingen. Og det må være fordi, at eller det vurderer vi, at det er positivt, og de er glade for at være heroppe. Der er folk, der har boet heroppe i over 50 år, helt fra start af faktisk, som stadigvæk bor heroppe.